Ja, jeg hedder Louis Bøgeskjernitz. Jeg vil gerne snakke om fotosyntesens lysproces. Øhm, Jeg vil starte med at vise jer det her, og det er et blad, et tværudsnit af et blad. Øhm, Her kan du se den ydre skal af bladet, som er her og hernede. Indeni er plantecellerne, og dem vil jeg vise her. Det her det er så en enkelt plantecelle, og inde i den plantecelle er der mange organeller, blandt andet grønkorn, som jeg vil snakke mere om. Og det er så i grønkornene, at fotosyntesen sker. Her er et enkelt grønkorn. Inde i et grønkorn, et grønkorn består af thylakoider, som er de her plader, eller diske, eller hvad man nu vil kalde dem. Udenom den, eller de befinder sig så inde i en væske, som hedder stroma. Det er inde i stromaen, at Calvin-cyklussen sker, som er mørkprocessen, og inde i de her thylakoider, hvor i lysprocessen sker. Nu vil jeg vise en enkelt disk, eller granum, som de også kaldes, tror jeg, eller thylakoid. Nå, men her ser man så det samme, et tværudsnit. Man kan se en thylakoid her, som er blevet skåret halvt over. Det er herinde, at ATP og NADPH bliver dannet. Og det bliver dannet, det er herinde H2O bliver spaltet, så der kommer en masse elektroner ind i det her protein. Det her fotosystem 2 bliver lavet, eller det kaldes fotosystem 2. Og det sker ved at lys, eller fotonerne fra lyset, det giver en masse energi, så elektronerne herfra, de skal så gennem det her protein, og det sker de ved at rejse gennem det her protein, kan man sige. Og når den går gennem det her protein, sker der, når elektronerne så går gennem det her protein, tvinger den 2 H-ioner til at komme ned ind i thylakoid space, som er herinde i thylakoiden. Og så rejser den videre gennem det her protein ind i det her protein, og det her fotosystem 1 sker ved hjælp af lys, bliver elektronerne fremtvinget over det her protein og videre gennem det her, hvor en sammenspaltning af NADP plus og 2 H plus ioner spaltes sammen, og det sker med den energi, som som elektronerne kommer med. Som jeg sagde før, over i det her protein, hvor elektronen strømmer igennem, tvinges 2 plus ioner ned her, 2 H plus ioner ned her, og inde i thylakoidspacen vil der være en høj koncentration af H plus ioner, og det tvinger så de her H plus ioner til at strømme ud igen, og det sker hernede ved det her protein. Og det er så hernede en spaltning af ADP, og plus et fosfation sker, og det skaber så ATP. ATP'en og NADP+, eller NADPH, bliver så brugt i Calvin-cyklussen, som er det mørke systemet, processen. Calvin-cyklussen er her, hvor glukosen bliver dannet. Og så kommer NADP plus og ADP tilbage til de her thylakoider fra Calvin-cyklussen, og der bliver dannet, hvor de så bliver lavet om til ATP igen og NADP plus. Det er i thylakoiderne, at O2 fremkommer som et affaldsprodukt, og i Calvin-cyklussen, at sukker eller glukosen bliver dannet, og det er kun i thylakoiden, lysprocessen, at det vand bliver brugt, og i Calvin-cyklussen, at CO2 bliver brugt. Det var lidt om hvad der sker inde i et grønkorn.
Nu vil jeg snakke om, hvorfor en plante netop er grøn. Det kan man se her. Solen sender forskellige frekvenser af bølger, eller bølgelængde. Her indgår radiobølger, mikrobølger, infrarød, og så er der det her lille aspekt, det er synligt lys, så er der ultraviolet, røntgenstråling og gammastråling. Det her, det kalder man synligt lys, fordi det er lys, som vi kan se, os mennesker. Planten så bruger så alt det her lys, de her radiobølger, eller bølgelængder, undtagen dem, der fremkommer herinde. Og det kan man se her, at grøn og gul, den grønne og gul farve er inde i den her bølgelængde. Det var så det, jeg vil sige om fotosyntesen. Håber det godt.